Børn har brug for et godt samspil med relationskompetente voksne for at kunne udvikle sunde, ressourcerige og sociale kompetencer. Dagplejen bidrager med betydningsfulde relationer. Det er i disse relationer, barnet får sine første samspilsoplevelser med professionelle voksne og børn. Gennem det gode samspil, hvor dagplejeren positivt ser og følger barnets initiativer, opstår en grundlæggende forudsætning for barnets optimale trivsel og udvikling. Dagplejeren har brug for at holde sig skarp og bevidst om egne virkemidler. ICDP-programmet med 8 samspilstemaer giver mulighed for at holde fokus på egen adfærd og kommunikation i samspillet. Igennem dette fokus styrkes egen relationskompetence, evnen til at vise omsorg ved at etablere, fastholde og afvikle en anerkendende og udviklingsstøttende kontakt. I det følgende skal vi se, hvordan dagplejer Britt bruger temaerne i samspillet med hendes dagplejerbørn Liam, Sebastian, Buster og Elias. Godt, Sebastian. Det var godt, Buster. Det var Britts ansigt bevæger sig smilende rundt mellem børnene, samtidig med at hun udtrykker sin glæde over det, hun ser og hører. Kom den lige derned. Ja. Når Britt følger børnene med smil, giver hun dem en basal anerkendelse af, at de er unikke og betydningsfulde. Britts glæde skaber et stemningsfuldt samvær, hvor børnene føler sig trygge og accepterede. At vise glæde er uvurderligt i samspillet med andre. Så kan I køre bilerne. Det er godt, Elias og Buster. Alt imens børnene leger, har Sebastian fundet noget på gulvet, der optager ham. Hvad har du fundet? Han tager initiativ til at vise det til Britt. En lille krumme, tror jeg. Britt justerer sig efter hans initiativ. Hun viser interesse for det, han har fundet. Er den nede på gulvet? Ja, det var godt, du fandt den. Når Britt reagerer positivt på Sebastians initiativer, vil hans selvværd udvikles. Børns positive udvikling er afhængig af at blive mødt og fulgt i deres initiativer. Det var altså godt. Et barn tager initiativ på 4 måder. Når det ser efter noget, når det siger noget, når det foretager en handling, når det giver udtryk for en følelse. Sød, Buster, det var godt. Så fik Sebastian også en bold. Barnet har brug for, at dets dagplejer i så stor udstrækning som det er muligt, justerer sig og følger disse initiativer. Nu går det vist for stærkt. Børnene sidder og læser i bøger. Britt bevæger sig fra det ene til det andet barn. Hun lytter og svarer hver enkelt barn på det, de har fokus på. Læg mærke til Britts respons til den mindste Liam. Den positive nonverbale kommunikation er lige så vigtig som den verbale. Barnets viden, sprog og identitet udvikler sig i den positive dialogs turtagning mellem det, barnet fortæller, og Britts respons. Ja, det siger hun. Anerkendelse kan være forskellig. Ej, er du god til det. Gennem sit begejstrede tonefald anerkender Britt Liam. Barnets sunde udvikling bygger på anerkendelse. Buster får troen på egne evner, når Britt positivt beskriver og anerkender hans følelse og handling. Er du hentet den til Sebastian? Det var flot. Rigtig godt. Hov. Er der flere? Når Britt møder børnene med anerkendelse, såvel den verbale som den nonverbale, føler de sig værdsat for dem, de er. Deres selvværd udvikles. Så kan I køre bilerne. Skynd jer at putte dem op i. Skynd jer. Buster og Elias er meget optaget af en leg sammen. Sebastian sidder lidt derfra og ser efter dem. Hvad med dig, Sebastian? Britt ser, at Sebastian ikke tager initiativ til at deltage i de 2 drenges leg. Han har derfor brug for, at Britt fanger hans opmærksomhed. Og så drejer den rundt. Sebastian føler sig set og forstået, hvilket giver mod til at komme ind i legen. Børn kan have brug for at få fanget deres opmærksomhed, så de kan få den nødvendige støtte for blandt andet at kunne overskue sociale sammenhænge. Godt, så fik Sebastian også en bold.
Den er rund. Prøv at dreje den lidt. Britt og Liam leger med en snorretop. Britts begejstring over den fælles oplevelse fastholder Liams opmærksomhed på snorretoppen. Sådan, det var flot. Det var rigtig godt. Liam oplever mening med det, der interesserer ham, og får styrket sin evne til koncentration. Sådan, ja. Se, Liam. Her forbinder Britt Busters oplevelse ved at uddybe og forklare, hvorfor Liam ikke kigger op. Nu vil han kigge i bogen. Kan han kigge i bogen så? Buster bliver støttet i at forstå, hvad der sker omkring ham. Han får mulighed for at agere hensigtsmæssigt i samspillet. Ligesom Buster og Liam også støttes og forbindes i deres interaktion. Det er vigtigt i forhold til deres sociale udvikling. Ja, kan du også læse på? Britt guider Elias, så han magter at få puttet en klods ned i en putkasse. Prøv at putte den der i. Sådan. Læg mærke til, hvordan hele processen bliver understøttet af anerkendelse. Det var rigtig godt. Og så drejer den rundt. Børn har brug for at få udviklet deres evne og færdigheder til at planlægge og løse opgaver. Bliver de fuldt og støttet, er det langt nemmere at forstå og lære, hvordan der skal handles lige nu. Betydningsfulde relationer og relationskompetence opstår ikke i forbifarten, men skabes gennem samspil. Kan I huske den dag, vi var ude og køre bus? I det næste skal vi se en lille sekvens på, hvordan Britt bruger samspilstemaerne til at samle børnegruppens opmærksomhed, så de får overskud til at lære og udvikle sig. Bussen, den har vi været ude at køre i. Og en stor bus. Læg mærke til, hvordan Britt inddrager alle børn i samspillet, så de oplever, at de har en værdi, både for sig selv og andre. Du var oppe og flyve flyvemaskinen. I sommer. Britt lader temaerne flyde som perler fra en snor. På bare få minutter har Britt alle samspilstemaerne i spil. Den store bus. Der var vi nede at se alle dyrene. Kan du huske, vi var ude og køre bus, Elias? Ja, der kørte vi nemlig bus. Den store bus. Prøv at se, hvad Sebastian viser. Han viser bussen. Prøv at holde den lidt op, så kan Sebastian lade Elias se. Se, Elias. Kan du se, det er en bus? Se, ja, det var godt, du holdt den hen, så han kunne se. Det er en bus. Ja, det er den nemlig. Bus? Ja, det er en bus. Og så kørte vi ned, og så vi næsehornene. Ja. Og vi så æslerne. Og vi så en tiger. Den lå og sov. Og giraffer. Ja, de havde en meget, meget lang hals. Ja, og pletter. Ja. En stor traktor, ja. En stor traktor, ja. Kan du også huske det, Elias? Kan du huske traktoren? Ja, det var en stor bus, vi kørte i. Det er rigtigt. Børn, der bliver fuldt af voksne, som lytter og respekterer deres initiativer, oplever en grundlæggende forudsætning for god og sund udvikling. Mange af de pædagogiske øjeblikke, der bliver skabt mellem dagplejere og børn, er så selvfølgelige, at de nemt bliver overset i en fortravlet hverdag. Britt får givet disse selvfølgeligheder fokus, glæde og energi. Kvaliteten af det relationelle samspil er præget af værdsættelse og anerkendelse. Dette er centralt i det gode læringsmiljø, hvor både børnegruppen og det enkelte barn føler sig set og mødt. Vil du have en bil igen? Skal det være en blå? Du skal nok blive høj. ICDP er enestående, fordi der er 8 samspilstemaer, der konkret fortæller, hvad barnet har brug for. Det er samspilstemaer, der skal bruges igen og igen. Hanne har observeret sig selv på video og fået feedback af kollegaerne mange gange. Hun er bevidst om, hvilke samspilstemaer, der skal særlig fokus på i relationen til det enkelte barn. Hvad så, Jaffa? Au, du slog ryggen. Au, for pokker, det gør ondt, hva'? Ja. Skal vi have kigget på det? Det handler så om, at den voksne arbejder med sin bevidsthed og sin kunde til at skabe en god følelsesmæssig kontakt til børnene, og til at blive bevidst på, hvilke midler man kan bruge til at skabe læring hos barnet, og også hvordan jeg kan blive bedre og bedre til at indgå i vejledende samspil med barnet. De 8 samspilstemaer er opdelt i 3 dialogtyper.
Den følelsesmæssige dialog. Samspilstema 1-4. Hvordan gjorde han? Hvordan gjorde han? Den går sådan her med panden. Så bliver jeg helt forskrækket. Jeg rykker dig lige lidt herover. Er det i orden? Ja. Så. De første 4 samspilstemaer handler om at skabe en god følelsesmæssig kontakt. Om at vise børnene, at man holder af dem. Det er helt fundamentalt for relationen. Skal du ikke også snart på ferie? Tema 1. Vis, at du holder af barnet. Tema 2. Juster dig til barnets behov og initiativ. Tema 3. Tal med barnet om de ting, det er optaget af. Tema 4. Giv ros og vis anerkendelse. Det var en, der var gået helt hen til den. Var det det? Ja. Hanne smiler. Hun justerer sig og følger deres initiativer. Hun prøver at få en samtale i gang, og hun giver ros og viser anerkendelse. Var det en, der er gået helt hen til den, spørger Sara. Var det det? Vi ved alle sammen godt dybest inde, hvad der skal til for at skabe en god følelsesmæssig kontakt. Vi har selv prøvet det. Vi ved i hvert fald sådan intuitivt, hvad der skal til. Vi kender betydningen af det gode smil. Vi kender betydningen af den positive bemærkning. Vi kender betydningen af den positive berøring. Vi ved det godt. Vi kender betydningen af, hvor vigtigt det er, at der er nogen, der justerer os til os og er optaget af det, vi siger og snakker med om det, jeg er optaget af. Vi kender betydningen af at blive anerkendt, altså den der dybe indre følelse, vi kan have af bare at være ok for det, vi er i samspil med hinanden. Det er noget, vi kender. Men hvordan bruger vi det så? Altså, hvordan bruger vi det aktivt i den pædagogiske hverdag? Ja, det skal Freja nok. Så kommer hun med noget til Freja, hun kan få et drik. Jo, sådan gør man, når man skal op i sådan en stor flyver. Så kommer der sådan en dame og spørger, Freja, skal du have noget drik? Jeg tror, Freja, hun er tørstig, når hun er oppe og flyver i så lang tid. Vi kigger ud på de hvide skyer, så flyver man op. Altså, vi kan jo allerede her se, at der har en stor grad af intimitet. Altså, Videofeedback er en meget vigtig del af ICDP. Det arbejder man særlig vedholdende med her. Vi har sådan en intimitetszone, og her sidder de jo langt inde i hinandens intimitetszoner. Og det vil sige, at der er en vældig stor udveksling af følelser og behov og indre udtryk og indtryk. Og det går jo en skøn forening her mellem 3 mennesker, som jo hele tiden prøver med tema 2 at justere sig ind til hinanden. Ikke? De snakker ikke ind over hinanden, de lytter, de er opmærksomme, de venter. De understøtter, når der er noget, og den voksne er jo her meget, meget opmærksom på, både til den ene side og til den anden side. Og vi ser også flere gange ud i rummet over på de drenge, der sidder overfor. Så man kan godt have flere børn i spil. Det er ikke bare 1 til 1. Det kan vi sagtens. Det ser vi så her, 1 voksen til 4. Det kunne være i andre sammenhænge. Men det er klart, at jo flere børn der er omkring, og jo sværere bliver det også at fastholde sådan intimiteten og kontakten sådan i det tætte rum her. Det kan vi jo simpelthen ikke. Nej. Men der kan vi jo godt arbejde på nogle andre niveauer omkring den følelsesmæssige kommunikation. Vi kan jo være opmærksomme, og det lille blik på afstand har jo også stor betydning. Prøv at se her, Mark. Det er fordi, den skal samles her. Tror du, vi vinder, Mark? Ja. Ja. Så er det Marks tur. Nej, en krave igen. Ja. Jeg slår sådan lidt i bordet, når kraven vinder, og der følger han mine initiativer. Og gentager mig også en gang imellem. Men jeg gentager også af ham, så vi følger jo hinandens initiativer. Den vinder nu. Nu fik vi en grøn. Den vinder nu, Hanne. Jeg tror også snart, den vinder. Jeg håber, ja. Jeg slog. Ej. Nej. Nu vandt kraven. Ja. Prøv lige at se. Den lærende dialog. Samspilstema 5-7. De første 4 samspilstemaer er fundamentet i en tryg og tillidsfuld kontakt. Samspilstema 5-7 handler om at skabe læring. Det er fordi kraven har fået den her, det er sådan, man spiller. Tema 5. Hjælp barnet med at samle opmærksomheden. Tema 6. Giv mening til barnets oplevelser med følelse og entusiasme. Tema 7. Uddyb og forklar.